Vi står i en baggård på Vesterbro. Klokken er 9:30, kan jeg se over på skoleuret. Og vi har lige har afholdt baggårdsbingo til fordel for det mobile fixrum. Og vi går lige over til to gange i juli her, som er studerende på Roskilde Universitet. Og I har stået sammen med to andre for det her. Ja. Og hvad er der foregået i dag? Vi har simpelthen givet den fuld gas med bingo. Vi har inviteret alle på Vesterbro og alle andre, der havde lyst til at komme, til at komme og spille bingo og spise kage og have fokus på kanyler og sådan nogle ting. Og så har vi samlet ufattelig mange penge ind på 5 timer. Det er blevet til lidt over 27.000 kroner. Vi spillede 8 runder bingo, og der har været sindssygt god stemning, og folk har været spændte og glade og op at køre, og ja, det har været rigtig godt. Det var fantastisk. Nu er klokken lidt i 10, og vi har ryddet op, og alle er glade og lidt trætte. Meget trætte. Men vi er sikre på, at at folk vil huske det her, og at det er noget, vi kan gøre igen en dag. Ja, helt sikkert. Tak for indsatsen. Hvor mange har været igen i dag? Vi har talt lidt på det, og cirka 500, altså ind og ud. Hold da op. Ja, det er rigtig mange mennesker. Det er rigtig mange mennesker. Mange flere, vi regner med. Så det er fedt. Det er, ja, det er det. Tak for det. Og det betyder blandt andet, at vi snart kan få den her ud at køre.